Jeg skal gøre det kort. Velkommen til Christiansborg. Og jeg vil bare sige, at jeg er så glad for, at det lykkedes at holde det her arrangement. Netop fordi, at det ikke er lykkedes antifascistisk aktion at stikke en kæp i hjulet for det her. Og det synes jeg bare, vi skal være stolte over, at det lykkedes for os at mande dem til jorden. Og det er heller ikke at lykkes dem at forhindre deltagerne i at komme her i dag. Ja, god aften alle sammen, og velkommen til det, der skulle have været Trykkefrihedsselskabets første arrangement i 2020. Som de fleste af jer ved, så var mødet her, hvem er Generation Identitær, berammet til den 9. januar med nogle fascistiske grupperinger, der hverken anerkender ytrings- eller forsamlingsfrihed, i hvert fald ikke for andre, fik kort før nytår varetog til at annullere vores aftale. Men skal antidemokratiske kræfter have lov til at sabotere et fredeligt møde, der er åbent for offentligheden? Formandskabet i TFS rettede henvendelse om hjælp til Pernille fra DF, der i en mail reagerede prompte med svaret. Det kan vi ikke acceptere, selvfølgelig, og sikrede os et nyt mødelokale her i fællessalen. Så nu er vi her igen bag Christiansborgs tykke mure. Og på vegne af bestyrelsen vil jeg derfor rette en stor og varm tak til dig, Pernille. En lige så stor tak skal lyde til vores fire oplægsholdere, der heldigvis alle havde mulighed for at flytte aftalen. Lad mig ganske kort præsentere panelet. Det er allerførst her ved siden af mig, Frederik Ryge Skov, der kommer som repræsentant for Generation Identitær. Frederik studerer til dagligt etnologi på Københavns Universitet ude på Amager. Så er det Morten Urskov, som er kendt med i historie og samfundsfag, blogger på JP og forfatter til bøgerne Et del folk og indvandringens pris. Og ved siden af Morten sidder Nima Samani, som er uddannet jurist, debattør og tidligere vært på 24/7-programmet Stram Diskurs. Og til allersidst, der har vi Rasmus Dage Halland, der er journalist og forfatter til bogen Identitær. Programmet for aften bliver som følger. Efter en kort introduktion fra min side viser vi nogle små videoer, produceret af Generation Identitær i Danmark. Så følger et oplæg på cirka 10 minutter fra hver enkelt paneldeltager. Frederik har efter aftale fået lov at få lidt mere tid. Og efterfølgende bliver der lejlighed for panelet til en kort replik til hinandens oplæg, hvorefter vi holder et kvarters pause. Efter pausen klokken cirka 19:45 er der mulighed for at stille spørgsmål til panelet, og de skal helst være korte, for jeg bilder mig ind, at spørgelysten er stor. Må jeg foreslå, at I allerede i pausen giver mig jeres navn, så hvis I allerede nu ved, at I er noget, I vil spørge om. Så i håbet om et rigtig godt og uddybende møde, så endnu en gang velkommen. For 8 år siden dukkede en fransk video op på de sociale medier. Ikke en hvilken som helst video. Krigserklæringen hed den, og man var efter den tunge dramatiske musik og de alvorstunge ansigter at dømme ikke i tvivl om, at de unge mennesker havde noget på hjerte. På skift rettede de en skarp og indædt kritik af 68-generationen, der i deres øjne mere end noget andet havde frigjort sig fra et personligt ansvar og tørrede følgerne af det multikulturelle Frankrig af i børn og børnebørn. Disse unge var træt af vilkårlig vold på gaden, racisme vendt mod den etnisk franske befolkning, atomiserede familier, en ungdomsarbejdsløshed på 25% og udsigt til at hænge på den gæld, som generationerne før dem havde sat landet i. Kritik af 68-generationen er jo ikke noget nyt, men det var overraskende, at den nu kom fra meget unge mennesker, der blandt andet havde gennemskuet det ideologiske undervisningssystem, de havde været udsat for, ikke mindst historieundervisningen, og som ikke længere tog narrativet om den globale landsby for gode varer. Vores arv er vores land, vores blod, vores identitet. Vi er arvingerne til vores egen skæbne, sagde de blandt andet og fastslog, at de hverken kunne købes med sympati eller et dødssygt job i det offentlige.
Vi trækker ikke vores ord tilbage, vi giver ikke op, var budskabet. Nu er franskmænd både kendt for en mere pågående attitude, end vi er vant til under vores himmelstrøg, og også kendt for at svinge sig op i de højere sproglige luftlag. Men det var nok især den del af budskabet om vores land, vores blod, vores identitet, der fik mange folk til at spidse ører og til at rynke panden. Samme bevægelse stod bag flere aktioner, blandt andet moskébesættelser og inspirerede unge i andre vest- og centraleuropæiske lande til og fra juni 2017 også Danmark til at organisere sig og lave lignende spektakulære aktioner. De danske aktioner er ofte humoristiske og ikke mindst ikke voldelige, og de udnytter de sociale medier maksimalt til at distribuere deres budskab. Det har naturligvis ikke skortet på kritik, især fra venstrefløjen, der ikke har været sent til at trække det berømte nazikort. Men hvem er disse nydelige og ofte veluddannede unge aktivister, der ser den store befolkningsudskiftning som det største problem for Europa, og som via metapolitik søger at holdningsbearbejde og bevidstgøre europæerne om problemets omfang? Er de højrefløjens svar på Greenpeace, eller, som andre påstår, en flok hipster-fascister? Inden vi giver ordet til Frederik og beder ham gør os klogere, eller forhåbentlig gør du os klogere på fænomenet og den danske afdeling af Generation Identitær, så vil jeg som sagt bede Anders om at vise de tre film, som I har produceret i Danmark. Så får du ordet, Frederik. Mange tak.
Hej alle sammen. Velkommen til. Mit navn det er Frederik. Jeg er 22 år gammel, og jeg har været en del af Generation Identitær i lidt over 2 år nu. Generation Identitær, som vi skal snakke om i dag, er helt kort fortalt. Ja. Nå, okay, helt sikkert. En paneuropæisk patriotisk ungdomsbevægelse, der arbejder for at styrke og bevare dansk europæisk identitet igennem metapolitisk aktivisme. Bevægelsen startede, som der blev nævnt, tilbage i Frankrig tilbage i 2012, og vi startede en opdeling op her i Danmark i 2017. Og vi har i dag afdelinger i en række europæiske lande, for eksempel Frankrig, Tyskland, Østrig, Ungarn, Italien og selvfølgelig Danmark. Det første, jeg gerne vil snakke om, det er, hvad betyder det, når vi siger, at vi er en metapolitisk organisation? Det betyder først og fremmest, at vi ikke er et parti, vi stiller ikke op til valg, man kan ikke stemme for os. I stedet for, så benytter vi os af kreative og opsigtsvækkende og ikke voldelig aktivisme, og det gør vi for at påvirke den offentlige debat og kulturen og tage den i den retning, som vi ønsker. Og det gør vi, fordi metapolitik, det er det, der kan siges at komme før politik. Det er det, der bestemmer kulturen, og det sætter rammen for, hvad der kan lade sig gøre rent politisk. Det er altså med andre ord tidsånden og de regerende kulturelle og politiske narrativer, som vi forsøger at trække i vores retning. Og hvis jeg skulle komme med eksempler eller andre organisationer, som minder meget om os, som kan give et lille referencepunkt, så vil jeg, som det også blev nævnt før, nævne sådan som Greenpeace, fordi det er et rigtig godt eksempel på den måde, vi arbejder på, eller sådan noget som Solvognens aktionsgruppen fra 1970'erne. Og hvad er det, vi gerne vil? Vi vil først og fremmest gerne bevare og styrke dansk-europæisk identitet, og så vil vi gerne stoppe den her masseindvandring til Europa, og vi vil gerne vende den udvikling, som bliver forårsaget. Og så synes vi, at dansk kultur, det skal være den ledende kultur i Danmark. Når det kommer til identitet, så bruger vi det her begreb, der hedder etnokulturel identitet. Og det gør vi, fordi vi synes, det dækker rigtig godt over den helhedsforståelse, vi har af identitet, og hvad det er, det indebærer. Det indebærer kontinuiteten i vores folk. Det er det, der går på tværs af generationer og slægter. Det er vores fælles rødder og vores historie. Og det er det, der helt konkret betyder, at der er dansk folk i dag. Det var der også for 500 år siden, og også for 1000 år siden. Og dertil så hører der så den her kultur, som vi skaber sammen. Det er både noget fast, og det er også noget dynamisk, som ændrer sig. Og det dækker over traditioner, sprog, normer og værdier, men det er også alt det usagte. Alt det, som vi ikke går og taler om, og vi ikke rigtig tænker over, fordi det ligger så dybt i os. Og det kan være alt fra, hvordan vi generelt taler og interagerer med hinanden til, hvor tæt vi kan lide at stå på folk i en elevator. Og det betyder også, at kultur er et produkt af det folk, som er skabte. De to ting hænger sammen, og de kan ikke løsrives fra hinanden. Og det betyder også, at andre folk, som kommer, som er kommet til Danmark, til Europa, de kommer med deres eget. De kommer med deres egen identitet og deres eget ophav. Og det synes vi rammer rigtig godt ned i hele den her integrationsdebat, som man har haft i flere årtier efterhånden, hvor man ligesom har antaget, at dem, der kommer til Europa, jamen de vil blive ligesom os. Men de bliver ikke ligesom os, fordi de er ikke os. Og hvorfor skulle de også blive ligesom os? Det er helt naturligt. Men hvorfor er det så vigtigt at styrke dansk identitet? Det er først og fremmest vigtigt, fordi det er vores, og det er værdifuldt. Vi er de eneste, der vil, og som kan bevare det og føre det videre. Der er ikke andre, der gør det for os. Og vi har faktisk også et ansvar. Vi har et ansvar både for dem, der kom før os, men vi har også ansvar for at føre det videre til de generationer, der skal følge os. Vi har et ansvar for at føre Danmark og Europa videre. Det er vigtigt, fordi det er det, der binder os sammen. Og det er vigtigt, at vi har en forståelse for, hvem vi er, og vi har et tæt tilhørsforhold til vores folk og vores fælles rødder og historie og kultur. Og det er især vigtigt, fordi vi lever i en tid i Danmark og mange europæiske lande, hvor vi er i lidt af en eksistentiel krise, kan man sige. Vi har i høj grad glemt, hvem vi er,
Og det betyder, at vi ofte famler ud i mørket efter alle mulige løsrevne elementer, som vi prøver at bruge til at etablere et holdepunkt, som skal minde os om, hvem vi er. Og vi lever også i en tid, hvor der er rigtig mange, der har behov for at dekonstruere og tage afstand fra deres identitet. Og et rigtig godt eksempel på det, som altså også er meget op i tiden, det er den her SAS-reklame, så jeg er sikker på, at der er rigtig mange, der har set her. Rimelig vild og også lidt sjov reklame, som starter med at stille det retoriske spørgsmål. What is truly Scandinavian? Går der et par sekunder stillhed, og så står der to piger og siger i kor, absolutely nothing. Så rimelig vild reklame, men det synes jeg faktisk er et rigtig godt eksempel på den her tendens. Så vi har altså et akut behov for både i Danmark og Europa at styrke vores identitet som danske og europæere. Der er også et behov for at styrke vores identitet, fordi Europa er i gang med en radikal demografisk transformation, som følge af den masseindvandring, som har stået på i mange årtier efterhånden. Og det er det, vi kalder befolkningsudskiftning, og det betyder sådan set bare, at de indfødte befolkninger i Europa, de bliver en mindre og mindre andel af befolkningen, og migrantbefolkningerne, de vokser og vokser. Og det har kæmpe konsekvenser for vores etnokulturelle og sociale sammenhængskraft. Hvis man kigger på lande som for eksempel Tyskland eller Storbritannien, så kan man bare kigge på byer som Frankfurt eller Birmingham eller London, hvor de indfødte befolkninger allerede er en minoritet. Eller man kan bevæge sig lidt længere her, hvor vi bor, og kigge over på den anden side af vandet, hvor en by som Malmø også er godt i gang med den her udvikling. Så det sker i rigtig mange lande. Og det går den samme vej i Danmark. Det går, at det ikke går lige så hurtigt, som det gør i Sverige, Tyskland, Frankrig, Storbritannien osv. Men det er stadigvæk den samme udvikling, vi ser. 1980, der var der ca. 1% ikke-vestlige indvandrere efterkommere. Og i dag i 2020, 40 år senere, der er vi oppe på ca. 10%. Det er en ret vild udvikling, når man tænker på, hvor længe Danmark har eksisteret. Så der er altså mange ting, der gør den her moderne masseindvandring til noget særligt. Og til noget, som er uden historisk fortilfælde. Fordi aldrig har vi set en så voldsom og stor indvandring af mennesker med ikke-europæisk oprindelse i Europa. Der er tit mange, der spørger, jamen har vi ikke altid haft indvandring til Danmark, og er vores af Danmark og de andre europæiske lande ikke i høj grad et produkt af indvandring? Og både ja og nej, kan man sige, fordi at det er rigtigt nok, at folk fra andre egne altid har bosat sig og flyttet til og fra Danmark og andre europæiske lande. Men de fleste er altid kommet fra nærområder, så de har ofte haft en etnokulturel identitet, som har mindet meget om vores egen. Og vigtigst af alt, så er antallet i dag på ingen måde sammenlignet med den førgående indvandring. Og det er derfor, vi ønsker at vende den her udvikling. Fordi det er den her demografiske udvikling ved med at fortsætte, så vil de relaterede problemer også fortsætte med at vokse. Og bliver ved med at fortsætte, og vi ikke gør noget, så bliver den for gennemgribende, og den vil på et eller andet tidspunkt være uoprettelig. Og det er derfor, vi foreslår det, vi kalder remigration. Og det gør vi, fordi at vi gerne vil vende den her demografiske udvikling, som kun har gået en vej, siden masseindvandring startede. For der er ikke nogen naturlov, der siger, at andelen af ikke-vestlige indvandrere efterkommer, det skal fortsætte med at stige og stige. Og remigration, det er en bred vifte tiltag, som sagt skal sørge for at vende den her udvikling. Det indebærer at gøre det mere attraktivt for folk selv at rejse hjem frivilligt. For eksempel, der er rigtig mange af de mennesker, som kommer og er kommet til Danmark til Europa, som er kommet her frivilligt på grund af økonomiske incitamenter, og man kan få dem til at rejse igen frivilligt via samme motivation. Så synes vi, det skal være sværere for folk, som ikke vil Danmark at leve her. Folk, som foragter vores kultur og vores værdier, den måde, vi lever på. For eksempel islamister. Hvorfor skal vi have islamister i Europa? Så skal man selvfølgelig hjemsende alle kriminelle migranter, og man skal hjemsende alle illegale immigranter. I Danmark er det estimeret til at være ca. 22.000. Og så skal man sende afviste asylansøgere hjem, og folk, som ikke har noget retsmæssigt grundlag for at opholde sig her. Og så skal man sørge for at stoppe tilstrømningen til Europa, for det giver jo ikke nogen mening, at når folk selv rejser hjem, at man bliver ved med at tage imod flere og flere. Og så vil jeg slutte af med at sige, at remigration, det er faktisk også en mentalitetsændring, forstået på den måde, at
Det betyder, at vi skal stoppe med at sige til os selv, at den her masseindvandring er den, sket er sket, og der er ikke noget at gøre, og det er ligesom bare globaliseringsbølger, der skyller ind over os. Og vi i stedet for siger nej, vi kan faktisk godt vende den her udvikling. Vi kan gøre det på en ordentlig måde. Og vi kan godt selv bestemme, hvad det er for et Danmark og Europa, vi vil have og skal leve i os om 100 år. Det var alt for mig. Tak for det lille lyd. Så er det Morten. Tak. Og mange tak, fordi jeg måtte komme og deltage her i panelet i aften. Jeg vil gerne sige Trykkefrihedsselskabet tak for. Som man måske nok kan regne ud, er jeg jo ikke voldsomt uenig med, hvad vi har hørt Frederik sige. Men jeg vil da uddybe noget af det, og så også lige tage fat i noget, som og ganske ofte optræder blandt journalister, venstreorienterede politikere, som end også, skal vi kalde dem, bløde borgerlige. Og det er det her med, at den store udskiftning, la grand remplacement, tror jeg det hedder på fransk, eller befolkningsudskiftningen, det skulle være en konspirationsteori. Det er det, man i hvert fald kan læse på nettet, og som sagt fra ganske mange i de etablerede klasser. Begrebet er, opfundet, han har sagt, skabt af Renaud Camus, en meget anerkendt fransk forfatter, som ovenkøb hørte til i de bedre salonger, indtil han begyndte at kritisere masseindvandringen. Så nu han har nok måtte stryge nogen fra ventelisten. Han har skrevet den her, men hun ikke er god til fransk, det er jeg ikke selv, burde man være, men det er jeg ikke. You will not replace us, og han har selv skrevet den på engelsk. Og den forklarer de i ganske kort form. Og hvad siger han for eksempel? Jamen han siger, det kan da godt være, man kunne finde på et bedre begreb. Jeg mener, jeg ved da godt, nu taler jeg om mig selv, at jeg bliver ikke personligt befolkningsudskiftet, men som jo også Frederik har været inde på, det her handler simpelthen om, at andelen af personer med rødder i den tredje verden, fra ikke-vestlige lande, kald dem hvad I vil, at den bestandigt bliver større og større og større. Og så kan det nogle gange endda lidt fjollet, man taler om den her magiske 50%-grænse, men er der jo noget psykologi ved, men jeg mener, se på Sverige, som måske har et slag på tasken af 25% med rødder i den tredje verden, og de har allerede nu så store problemer, så det er fuldstændig umuligt at løse, medmindre der lige præcis sker nogle af de tiltag, som Frederik også er inde på. Men lad mig lige fortælle om, hvor meget konspirationsteori man egentlig synes, det er. Også hvis vi ser på tallene, fordi for eksempel kommuner i Danmark, der er hårdest ramt, hvad det her angår. I Ishøj Kommune, der var sidste år, tallene fra 18 eller 19, der var 56,7% af alle børnefødsler, det var af ikke-vestlige. 56,7%. Det er cirka en tredjedel af den samlede befolkning, og det er nemlig det, der er interessant. En tredjedel af befolkningen i Ishøj har ikke-vestlig baggrund, men den tredjedel står for 56,7% af børnefødslerne. På landsplan er det vel 9-10%, der har ikke-vestlig baggrund, og den andel står for 16% af børnefødslerne. Så skal der altså ikke den store eksamen i matematik til at regne ud, hvad det betyder på sigt. Demografi, altså befolkningsforandring, er i sandhed skæbne. Og så er det sådan set lidt uinteressant, om det lige er de 50%, fordi med den viden, vi jo også har om, hvad der sker i Frankrig og i Sverige, nævner nogle af de hårdeste ramt, Storbritannien, med deres uhyggelige grooming-sager osv. i en lang række engelske byer, så kan vi godt regne ud, hvad det her også kommer til at betyde, som om problemerne i øvrigt ikke var særdeles store også herhjemme, men ok, jeg kan forsikre for, at det kan blive meget værre. Og når det så bliver meget værre, så kan det blive meget værre igen. Altså Sverige kan jo blive endnu værre end i dag, det skal man lige gøre så klart. Det her er hele en konstant nedadgående spiral. Der er 5 engelske byer, det kom frem af Tom Carstensen, hedder den journalist for i Kristeligt Dagblad. Der er nu 5 byer, det er blandt Birmingham, som er, den kommer lige om lidt, den næststørste by i Storbritannien, der nu har ikke britisk flertal. Der vil selvfølgelig være en del af dem, hvor der også er en del andre europæere, men det ændrer ikke ved, at det går den vej i den grad. Rotterdam har for længst ikke længere et hollandsk flertal, og så er der en stribe, naturligvis, svenske kommuner. Man kan
gør sig gæld mange nyttige informationer, hvis man går ind på, den har et lidt pudsigt navn, Affes statistikblok hedder den. Det er en meget dygtig svensker, der sidder og laver fremskrivninger. Han kan for eksempel demonstrere, hvordan en stribe svenske kommuner allerede i dag, når han isolerer gruppen af mænd mellem 15 og 44 år. Det er jo interessant, for det er jo den gruppe, der har fremtiden foran sig, ikke sandt? Det er her, man kan få børn, men det er også her, en del begår kriminalitet. I de hårdest ramte, der er det allerede en andel på mellem 60% og 70%. Om under 10 år i 2028, tror jeg det er, han skriver, der vil det være mellem 70% og 80% i de hårdest ramte kommuner. Og deriblandt vil det i øvrigt være alle de tre største byer, Stockholm, Malmø og Göteborg, vil altså have i den aldersgruppe et klart flertal. Og så ved vi igen godt, hvad det er, fremtiden bringer. Er det en konspirationsteori? Det synes jeg godt nok, at nogle journalister, der selv kan konspirere, kan de, fordi det er det jo ikke. Så til det her forkætret med etnicitet. Aldrig blive fanatisk. Det har jeg skrevet. Jeg tror ikke, jeg skriver et indlæg om det, uden at jeg understreger, aldrig blive fanatisk. Det er aldrig alle fra en gruppe, der ikke kan tilpasse sig, der ikke kan assimileres. Det er der nogen fra alle grupper, der kan. Men sagen er bare den, at hvis vi ser på den videnskabelige side af sagen, det er jo da en ganske fornuftig tilgang til det her, som jo naturligvis er et stærkt følelsesbelagt. Det er det også for mig, fordi det er mit. Jeg har kun et hjemland, jeg har kun et fædreland. Men nu går jeg altså lige til videnskaben. Og Robert Putnam vil måske være nogen bekendt. Han er som end det, der i Danmark vil svare til venstreorienteret, det vil sige liberal, siger man i USA. Sociolog, meget, meget anerkendt. Og det er altså over 10 år siden, lavede han et studie af, jeg tror det var 39 forskellige lokaliteter i USA. Og han sad jo på det i hvert fald et halvt år, hvor han ikke turde offentliggøre tallene, fordi han er sådan forholdsvis politisk korrekt, men han var heldigvis også en hederlig forsker. Det viste jo, og det er ikke multikultur, jeg taler om her, det er multietnicitet, at jo mere heterogent et lokalt samfund var, jo lavere var tilliden. Jo lavere var tilliden mellem mennesker, både tilliden til folk fra andre grupper, men også tilliden til egne i egen gruppe, altså dem, man ikke kender. Den faldt hele tiden systematisk, det var den vigtigste forklaringskraft. Det her studie burde jo i virkeligheden være inventar på alle ledende politikere, altså journalister og så videre borgere. Det er en nu afdød finsk sociolog, Tartu Vanhanen, tror jeg det udtales, der brugte, han lavede også andre ting i mellemtiden, han brugte årtier på at indsamle data for så mange lande som muligt i verden. Han indsamlede for 176 lande, det er altså mange, der er 193 medlemmer af FN. Og det han gjorde, det var simpelthen, og det er en form for matematik, der ikke i øvrigt er specielt vanskelig. Det handler om at lave det, der hedder med et fint ord, hedder en korrelationsanalyse. Hvad er sammenhængen imellem multietnicitet, altså et homogen eller heterogen samfund rent etnisk, og graden af konflikt? Graden af konflikt er selvfølgelig mange ting, for det er alt fra gnidninger i dagligdagen, til man søger andre skoler og flytter hen i et andet kvarter, og så selvfølgelig til det fuldstændig ekstreme, som ville være folkedrab. Så det er alle mulige grader af konflikt. Og nu kommer det, fordi selvfølgelig kan jeg da også godt se, og det skriver han også, at sådan noget som manglende demokrati eller fattigdom, det kan også føre til konflikter, det siger sig selv. Men de to og andre forklaringer kan kun forklare 34% af det hele. 66%, 2/3 af den samlede forklaringsmasse, hvis jeg må bruge det udtryk, skal findes i, at samfundet, når de bliver heterogent, altså uensartet rent etnisk, så stiger graden af konflikt. Det er ret uhyggeligt fund, faktisk. Og det kan man da ikke sidde overhørig, når man ved det, og der er ingen, der har været i stand til at tilbagevise Tartu Vanhanens tal. I hvert fald ikke nogen, jeg har fundet, så vil jeg meget gerne se det. Det tror jeg ikke, man kan. Det er ganske enkelt rigtigt, hvad han skriver. Og det er som sagt, var en hederlig forsker osv., havde en universitetskarriere, så sådan er det. Må jeg godt lige nævne her, nu har jeg lige et par minutter tilbage, kan jeg se, at der faktisk også er lavet undersøgelser netop af forskellige grupper, hvem der egentlig udviser mindst og mest etnocentrisme. Etnocentrisme er jo, hvis man har en meget høj grad af det, man er meget fjendtlig over for andre grupper, og man ser på egen gruppe, det er der europæere, der er mindst etnocentriske. Det viser undersøgelser systematisk, ganske enkelt. Helt systematisk. Det er altså etnocentrisme, in-group, out-group, undskyld, sådan noget, hvem bliver teknisk, men altså er langt stærkere i for eksempel den arabiske verden, eller i store dele af Afrika, eller i store dele af Asien. Det er helt absurd, at det er europæere, der skal undgælde for de her beskyldninger om, at vi ikke vil tage nok imod osv. Vi er i den grad de venligste sammenlignet med andre grupper til at tage imod. Og det, der selvfølgelig også er et af de øvrigt helt store problemer ved indvandringen, det er der for lidt fokus på. Nu skal jeg lige provokere forsamlingen lidt alligevel. For nu siger jeg, hver gang vi her i salen laver 100 artikler,
så vil jeg våge den påstand, at nogle gange handler de 95% om islam og kun 5% om andre. Jeg kunne godt tænke mig en forskydning, sådan så der bliver et højere fokus på klanmentalitet. Det, der nemlig er sagen, er, at europæer, især nordeuropæer, generelt er meget lidt klantænkende. Vi er individualister. Men man skal altså ikke tage fejl af. Snaphænden.dk har haft en række interessante artikler om det her for nylig. Man kan gå ind og se dem. Langt de fleste af de indvandrere, vi har fået fra den tredje verden, kommer fra klanstrukturer, og det betyder jo, at storfamilien er langt vigtigere end samfundet. Samfundet er noget, man ikke stoler på. Staten er til for at blive udnyttet, hvis man kan. Det her er selvfølgelig en generalisering, men det er en generalisering, der holder langt hen ad vejen. Det i sig selv er et kæmpe problem at gøre, at vi står med mange af de problemer, vi står med. Vi kan altid komme ind på, hvad vi skal gøre. Det er sådan set det eneste punkt, jeg nu er tilbage, og jeg har nu brugt 9 minutter og 53 sekunder. Det var nok for mig for nu. Tak. Tak for det. Og så er det Nima. Jeg ved ikke, om du skal have fundet. Det kan være, at den lige skal halvanden meter højere. Hej. Tak fordi jeg må komme. Tak for invitationen. Jeg føler mig en lille smule på udebane her, men det er sådan set også meget dejligt. Nu når I alle sammen siger, at vi journalister, vi er så hammerne venstreorienterede, så kan du klæde mig og stå her blandt en masse højreorienterede. Jeg vil først og fremmest sige, at det kan være, at det kommer til folk stor overraskelse, men jeg glemmer at sige, at jeg er 31 år, jeg hedder Nima Samani. Jeg har lavet et radioprogram, der hedder Stram Diskurs, hvor jeg har interviewet folk, jeg mener tilhører den ydre eller yderste højrefløj af den politiske skala i Danmark. Og det kan være, at det kommer som en overraskelse for rigtig mange, men jeg vil rigtig gerne starte med at sige, især i det her forum, at jeg også går ind for udvisning af kriminelle indvandrere. Jeg har måske en anden grad for, hvor meget kriminalitet der skal begås, eller hvor grov det skal være, før man bliver sendt ud. Men jeg mener ikke, det er en menneskeret at komme og sige, at man er har været på flugt, eller at man er forfulgt, og så begå kriminalitet, og så påkræve, at det er en menneskeret ikke at blive sendt hjem igen. Sådan har jeg det også. Og jeg mener også, at der skal gøres noget ved det. Omkring 500.000 ikke-vestlige indvandrere på så kort tid i Danmark er et problem, det er jeg sådan set meget enig i. Jeg er ikke politiker, jeg har desværre ikke løsningerne på det. Jeg er jurist, jeg ved, at Dublin-forordningen, den kører mildt sagt af helvedes til, og jeg anerkender fuldstændig, at der er rigtig mange flygtninge i Danmark, eller flygtninge, som er migranter, fordi ifølge Dublin-forordningen, så er de kun flygtninge i forhold til det første land, de ankommer til. Alt det anerkender jeg, så er det sagt. Det, der egentlig er mit vigtigste budskab i dag, det er, at som sagt i mit program Stram Diskurs, der har jeg både interviewet Maria Krarup, der sidder derovre, og jeg har interviewet Pernille Vermund og Anahita Malakian, som er en del af Nye Borgerlige. Og det, der er fælles for de partier, det er, at man kan godt være medlem af de partier og abonnere på deres holdninger, selvom man er muslim. Man kan også være medlem af de partier, selvom man har muslimsk baggrund. Og man kan også være en del, så vidt jeg ved, af Trykkefrihedsselskab, selvom man har muslimsk eller iransk baggrund. Og det synes jeg, det er vigtigt at holde fast i, fordi det kan man ikke i generation identitær. Og min pointe er dermed ikke, Frederik, og det er den måde, I vinklede det på, da jeg var i Deadline med Morten Urskov. Min pointe er dermed ikke, at jeg gerne vil være med. Jeg har nok at lave. Det har jeg virkelig. Jeg vil ikke være med i generation identitær. Men lad os nu sige, og det er ikke, fordi det skal være mig, men jeg er født i Silkeborg. I kan høre, hvordan jeg taler dansk. Jeg elsker en rød pølse. Jeg har spillet håndbold hele mit liv. Jeg har været i alle flækker af Danmark som håndboldmålmand, og det kan ikke blive mere jysk end det, end en håndboldhaller. Det kan det simpelthen ikke. Tilfældigvis så er jeg født af iranske forældre, og det er så i ovenikøbet iranske forældre, som foragter islam. De flygtede fra islam. De får gåsehud, eller kuldegysninger hedder det, på den ubehagelige måde, når de ser, at iranere har bygget en moské 5 kilometer fra deres bopæl i København nu, når de flygtede 5.000 kilometer fra de samme imamer for 30-40 år siden. Jeg har lært af mine forældre, at man skal bruge sin ytringsfrihed, også selvom folk de begynder at græde over det, også selvom folk de bliver krænket over det. Og derfor så krænker det faktisk mig, at jeg kan stå og være den, jeg er, og have den, apropos generation identitet, som jeg har, men ikke få lov til at være med, fordi jeg er født ud af det forkerte, den forkerte mor, eller hvad man skal sige. Ikke? Det efterlader jo en ting, det er jo, at hvor man i Trykkefrihedsselskabet, Nye Borgerlige, Dansk Folkeparti osv., kan være med, hvis man abonnerer på de rigtige holdninger, altså i partiet rigtige holdninger, så kan man faktisk ikke være med i generation identitær, hvis man abonnerer på de rigtige holdninger, men at man har en anden etnicitet. Og det er der, hvor det går ind for mig og kommer til at handle om race. Og det har ikke noget med danskhed at gøre, det har ikke noget med demokrati at gøre, det har overhovedet heller ikke noget med ytringsfrihed at gøre. Det minder faktisk allermest om de totalitære imamer og præster i Iran, som mine forældre er flygtet fra, som diskriminerer mennesker og undertrykker mennesker, baseret på, at de er for eksempel kristne eller har en forkert etnicitet.
Når det så er sagt, så vil jeg også gerne, og det kan vi jo så tage til paneldebatten, så vil jeg stille mig undrende over for, at når man har den slags optagelseskrav i et projekt, hvor man går ind for et etnisk renere Europa, eller hvad det går ud på, om det så virkelig kan være rigtigt, at sådan nogen som Jarle Tavaloki, er det sådan, man udtaler det, Tavakoli, undskyld, Firuze Basrafran, ytringsfrihedsforkæmper i allerhøjeste grad, for eksempel heller ikke, hvis de vil abonnere på Generation Identitærs holdninger, får lov til det. Så man kan ikke stå og kalde generationsidentitære for et ikke-diskriminerende tiltag. Det er det. Det er simpelthen ikke redeligt modsat. For eksempel Trykkefødselskabet, som jeg overhovedet ikke deler politiske holdninger med. Ellers så Trykkefødselskabet, de går ind for at fjerne truslen islam. De går ind for at fjerne truslen mod ytringsfriheden osv. De skelner ikke på baggrund. Det er sådan set det vigtigste. Jeg tror, jeg har at sige, og jeg ved ikke, om der er gået 10 minutter, eller hvad det er. Men og så er det jo heller ikke gratis at abonnere på den slags holdninger, I gør. Det her med, at man vil helst have et etno-europæisk Europa, og man vil have folk med muslims baggrund ud. Det skal helst være udgangspunktet. Det er det, der er det bedste. Det er altså ikke gratis at abonnere på, fordi så bliver det næste spørgsmål, jamen, hvordan vil I så gøre det? Og så skal I jo sige, at vi bare bede folk om at gå, eller få nogle penge, og så gå. Men det gør folk ikke. Og hvad er der så tilbage? Så er der magtmidler tilbage, og så begynder I altså at nærme jer noget, der er rigtig, rigtig grimt. Så kæmp den kamp, I kæmper, og gå ind for, at islam er en trussel mod det vestlige samfund. Det er jeg til en vis grad enig i, men lad nu være med at udelukke folk, der har samme idéer og visioner som jer, fordi de ser forkert ud. Lad være med det. Det var det, jeg ville sige. Tak for det. Så er det Rasmus Dage Halland. Ja, jeg kan lige starte med en lille berigtigelse. Så. Jeg hedder Hage Dalland, og det er okay, jeg er blevet kaldt Dage Halland før. Det skal bestemt ikke skille os ad. Jeg vil også godt sige tak for invitationen og for at være her. Jeg hedder Rasmus. Jeg har skrevet bogen Identitær, en rejse ind i Europas nye højre, som udkom i april sidste år. Morten har den der. Jeg rejste rundt i Europa i et par år sammenlagt, blev det nok til for at møde medlemmer af den identitære bevægelse på tværs af de europæiske grænser. Jeg har været i 11 forskellige europæiske lande. Så se det rigtig bredt udsnit af den identitære bevægelse. Jeg har mødt Aurelia og Jeppe. Synes jeg så et glimt af et eller andet sted. Det dernede. For den danske afdeling. Ganske kort, bare lige indledningsvis vil jeg sige, når jeg snakker om den identitære bevægelse nu, så snakker jeg om generationidentitær, og jeg snakker om dem ud fra et europæisk perspektiv. Der er mange, der vil kalde sig identitære, uden nødvendigvis at være organiseret i den identitære bevægelse, og også nogen, der vil kalde sig identitære og være mere yderliggående. Og siden bevægelsen ligesom er introduceret af Frederik, så vil jeg egentlig gå lige på nogle af de betænkeligheder, jeg selv har angående bevægelsen, og noget af den kritik og tvivl osv., det har rejst i mit hoved at møde den identitære bevægelse, både under og efter min rejse. For det første her, tesen om den store udskiftning, som jeg vil kalde for en tese eller en teori, Morten. Nu var der en hel masse tal i spil. Og jeg vil slet ikke gå ind i en eller anden redegørelse for en hel masse tal, men jeg synes, det er vigtigt at sige, at den her teori baserer sig også på skøn og på holdninger. Jeg mener ikke, at det bør blive betragtet som en sandhed eller som fakta. Det er fuldstændig rigtigt, at ikke-vestlige indvandrere og efterkommere er stigende i Europa. Og nu snakkede Morten om de her magiske tal, 50%. Og det kan han jo ret i, at det ikke nødvendigvis der, man skal hen, for at man får den følelse af en eller anden form for udskiftning. Og der er vi i hvert fald slet heller ikke står det til, hvad jeg vil kalde pålidelige kilder. Den hviler også på antagelser om flygtningestrømme, som er svær at forudse. Vi har lige haft et kæmpe, en kæmpe sådan peak på flygtningestrømme. Det er svært at forudsige den slags, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Og lige nu er der en række tiltag, både nationalt og europæisk, der taler imod.
Og så det her med de her fertilitetsrater, som er styrtdykket de sidste 20 år, i hvert fald i Danmark. Men hvis vi går bort fra tallene, så vil jeg sige, at den hviler også på en vigtig antagelse om, at indvandrere og efterkommere her, primært muslimer, ligesom agerer og handler som en eller anden form for kollektiv med et fælles mål for øje og en fælles vilje, og det er at gå ind og overtage eller dominere dansk kultur for eksempel. Og det mener jeg er en voldsom generalisering af en gruppe mennesker, som ligesom alle mulige andre grupper af mennesker indeholder variation. Den ligner også på en antagelse om, at indvandrere og efterkommere fra ikke-vestlige lande, herunder særlig muslimer, aldrig bliver danske ned gennem generationerne. Det er også noget, jeg personligt vil forholde mig enormt skeptisk til. Så jeg mener, at det er spekulativt. Der er helt klart nogle ting, der taler for. Der er også nogle ting, der taler imod. Men ved at italesætte den her, sådan, det bliver værre og værre, og nu kommer de og overtager, og så det sprogbrug, der ligger i den identitære bevægelse på tværs af Europa, mener jeg, at man skaber en frygtindgydende atmosfære, der bringer angst og had med sig. Og vi har desværre også set nogle tragiske tilfælde. Jeg vil slet ikke sige, tage identitær til indtægt for det overhovedet, vil jeg bare lige disclaime. Men vi har set nogle terrorsager, hvor folk bruger det her meget specifikke begreb til at retfærdiggøre voldelige handlinger. Men det vil jeg bare sige, jeg mener, at det bør skabe grundig refleksion, når man bruger den her slags ord, når man taler ind i de her termer, at der er nogle mennesker, der er voldsparate, der bruger i et andet øje med. Når man siger, at ord skaber handling, når man arbejder metapolitisk, som handler om, at ord skaber handling, så må man også finde sig i, at politikere på Christiansborg bliver inspireret af det, det ser vi. Der er også andre med mere ekstreme og voldelige hensigter, der bliver inspireret af det, og det mener man bør tænke over. Så er det her med volden, når vi er ved det. Den identitære bevægelse er ikke voldelig, og det er den også på meget, meget lange stræk. Der er en enkelt, så vidt jeg ved, alvorlig risse i lakken, vil jeg sige, fra Frankrig, hvor der var den her dokumentar Generation Hate for Al Jazeera, hvor en bar i Frankrig, bare ganske kort, ledet af den daværende leder fra Génération Identitaire i Lille i Frankrig, Aurélien Vercel, hvor han selv, det vil sige som medlem af den identitære bevægelse, taler for vold, og han driver en bar, hvor vold og racisme i hvert fald forekommer. Mere betænkeligt synes jeg er det her med, hvad kan man risikere at sætte i gang, når man taler ind i et til tider nogle gange krigerisk sprog, som andre retfærdiggør, som man selvfølgelig ikke har ansvar for, men som andre bruger til at retfærdiggøre voldelige handlinger. Og så har vi det her vold som forsvar, som tilsyneladende er acceptabel. Clément Galland fra Lyon siger i min bog, at volden vil ikke komme for os først, men vi er klar til at forsvare os selv og vores steder. Og det er jo selvfølgelig en form for selvforsvar. Det synes jeg er, det kan man jo igen bøje og dreje, som man vil. Det er mere den her kombination af, når man taler igen ind i det her med, vi bliver måske borgerkrig, det er man lidt loren ved at bruge det ord stadig, men den danske kultur uddør og den slags ting. Hvis man taler ind i det hele tiden, så kan man jo gisne om, understreger det her gisninger, hvornår føler man sig så angrebet nok, og hvornår kan man retfærdiggøre forsvaret. Ikke? Jeg har meget svært ved at se de identitære medlemmer, jeg har mødt som voldsforbrydere, vil jeg også skynde mig at sige. Det er bestemt ikke det indtryk, jeg har. Nogle steder forekommer det mere parat, men det er som led i en slags forsvar. Så er der det her med demokratiet. Hvor lang tid er der gået egentlig? 8 minutter. Okay, jeg skynder mig videre. De identitære erklærer sig som tilhængere af demokratiet, og det er også mit indtryk, at det mener de, når de siger det, at de er demokratisk indstillet. Ofte bliver det sådan noget med, ytringsfriheden kommer i centrum, at man også, hvad skal man sige, vil ind i det demokratiske spillerum og ind i den fri demokratiske meningsdannelse og bruge sin ytringsfrihed, og det er fair nok. Men demokrati er også mere en ytringsfrihed. Det er også rettigheder og friheder, vi giver til hinanden. Og der kan jeg blive i tvivl om, hvor meget man vil ligesom indskrænke for eksempel statsborger i ens eget land med minoritetsbaggrunds rettigheder og friheder. Det kan man i hvert fald godt stille et spørgsmålstegn ved, når man læser for eksempel den franske Génération Identitaires remigrationsprogram, hvor man jo vil
indskrænke det her kulturelle råderum for muslimer. Det er en diskussion igen, og man kan måske snakke om, hvis man vil indskrænke de her rettigheder og friheder, at det er en anden form for demokrati end det liberale demokrati, måske, som man kommer til at hæve det. Dertil vil jeg også sige, at det her mål om reconquista, generobringen, hvis den her frivillige remigration, som man snakker om, som Nima var inde på, når den ikke kan lade sig gøre, altså vi har repatrieringsprogrammer, det er ikke lige fordi, altså ikke ligefrem fordi folk strømmer ud af landet af den grund, så når det ikke kan lade sig gøre, hvis det ikke kan lade sig gøre, hvad gør man så? Og i så fald kan man gøre det demokratisk. Og så har vi det her stærke fokus på den etniske dimension i identiteten, som man siger bare sådan hører lidt med. Og jeg vil sige, det er igen den her kombination af, når man tager en gruppe, den muslimske gruppe, giver dem nogle særpræg, siger de er uintegrerbare, eller at de måske er fjendtligt indstillet over for dansk eller europæiske kultur og værdier, og samtidig siger, at de er forskellige for os, for det kan vi se, så kommer man også til at lave sådan en associationskæde, hvor folk, der ligner muslimer, bliver taget til indtægt for noget, der er kulturelt fuldstændig uforenligt og umuligt at integrere i et samfund. Og det her fokus på, hvad man ligner, og det etniske ophav, og det der med, hvornår bliver man dansk eller europæisk, det mener jeg også åbner en dør for det xenofobiske, måske endda det racistiske. Det vil jeg være forsigtig med, man skal aldrig komme med anklager på den måde. Det er bare for at sige, at den associationsrække, den kan sætte tanker i gang omkring det. Så vil jeg lige sige til sidst her om fascisme. Det er jo sådan noget, der tit bliver påklæbet, de identitære og deres modstandere og sådan noget. Er det fascister, er det ikke fascister? Og man kan sige, det er, altså, jeg vil ikke komme i en lang udredning af, hvad fascisme er. Det kan jeg ikke, og det er også enormt svært at definere. Der er i hvert fald, man kan sige, for den sådan almindelige bevidsthed, tror jeg, man kan sige, der er to afgørende momenter, og det er det her med det revolutionære ønske, vil man omstyre det demokratiet, for eksempel, og politisk vold. Det vil jeg sige, det er to afgørende ting. Og man kan sige, generation identitær ligner ikke nogen, der vil omstyre det demokratiet. Og volden har jeg også været inde på. Det er primært det her med, hvad kan man komme til at retfærdiggøre ved at tale ind i det her voldelige sprog. Og så kan man kun gisne om, og det er vel at mærke gisninger, om den potentielt selv kunne blive voldelig en dag, hvis man finder god nok grund. Men det åndelige slægtskab med fascismen, det synes jeg godt, man kan snakke om. Altså hele den sådan, tankeskole, man er inspireret af, kommer et eller andet sted fra noget neofascistisk, så kan man snakke om, det er blevet fortyndet og fortyndet og fortyndet, og hvornår det så ikke fascisme mere. Og det er også en diskussion, jeg egentlig ikke vil komme ind på. Men grundlæggende kan man sige, at i det fascistiske tankegods ligger der den her tanke om, at samfundet er i åndelig forfald, depraveret, dekadent. Man har ikke andre, man nyder en eller anden sådan nihilistisk livsførelse. Samfundet skal genvækkes og genfødes, der er brug for orden og disciplin, ungdommen skal spille en rolle, kampen er i centrum og et eksistentielt vilkår, der er brug for en stærk organisk stat. Det mener jeg jo ikke ligger langt fra den identitære bevægelse. Man kan i hvert fald godt se nogle forbindelsespunkter der måske. Om det er nok til at kalde dem fascister, det vil jeg ikke begive mig ud i. Det er det nok ikke. Tiden er løbet. Nå, så holder jeg her. Det var det, jeg ville sige. Tak til de fire oplægsholdere. Nu bliver der mulighed for en kort replik, hvis I har en bemærkning at knytte til hinandens oplæg. Ja, det kommer nok heller ikke som en overraskelse, at jeg er enig med meget af det, Morten sagde, så jeg vil ikke rigtig knytte så mange kommentarer til det. I forhold til det, du siger, Nima, meget af det, du snakker om, det bygger på den samtale, du havde med Aurelia i dit program. Og det, der står på jeres hjemmeside, eller har stået. Og det, der står på jeres hjemmeside. Ja. Og du byder mærke i, at det med, at du ikke kan være medlem af Generation Identitær, fordi at Aurelia, hun siger, du er iraner. Men det blev jo sagt i en kontekst, hvor hun uddyber det videre. Hvor hvad? Hvor hun uddyber det videre. Ja. Og det, hun siger, når hun siger, du er iraner, det er, at du kalder dig selv dansk iraner. Mm.
Det vil sige, at du har et ben i hver lejr, og du har nogle forskellige, du har nogle andre interesser. Og det, mener man, det er, at ja, undskyld. Jeg er slet ikke i tvivl om, at du har taget rigtig meget af dansk kultur til dig, og du også elsker Danmark, og du spiller rigtig meget håndbold. Men det ændrer bare ikke på, at du også har et loyalitetsforhold til der, hvor du kommer fra, og det er sådan set fuldkommen naturligt. Og du udtaler jo selv i dit radioprogram med Anahita Malakians, at jeg ville føle, at jeg var hyklerisk, hvis jeg ikke var villig til at gå ned på levevilkår, så andre kunne få samme mulighed, som jeg har. Ja. Så du har altså også nogle andre interesser, end hvad der er i Danmark og Europas interesse. Nej, man kan sige, må jeg svare nu? Selvfølgelig. Ja. Ja, det er rigtigt. Det er godt set faktisk, men så går jeg jo, faktisk 24-7 og føler mig hyklerisk, fordi jeg er jo godt klar over, at alle ikke kan få den behandling, som mine forældre de har fået, og kunne få lov til at komme til Danmark. Jeg er jo godt klar over, at det er en ny tid nu, så jeg går og rent faktisk føler mig hyklerisk, fordi det er da mærkeligt, at jeg har fået den gave, jeg har at kunne være i Danmark og udleve min drøm som vestligt funderet og mentalt, og så står og sige nej til andre, der vil komme fra Iran. Men situationen er bare en anden nu. Når du siger, at fordi jeg er dansk iraner, at jeg har et ben i begge lejre, jeg tror, det er det, der er galt med generationen initiere. Selvfølgelig har jeg ikke et ben i begge lejre. Jeg har lige stået og sagt til dig, at elsker det iranske sprog, det har jeg ikke sagt, men jeg elsker det iranske sprog, jeg elsker den iranske mad og gestik og høflighed og sådan noget, men jeg tager afstand fra og foragter alt, hvad der repræsenterer det iranske styre, så jeg har overhovedet ikke noget ben i begge lejre. Jeg kalder mig dansk iraner, fordi begge mine forældre er iranere, så jeg kan jo ikke komme udenom, at jeg biologisk set og etnisk set ikke er dansker, og så sætter jeg dansker foran, fordi jeg er født på Silkeborg sygehus og er, som jeg er. Og det udelukker mig fra generationen af identitære, og det er simpelthen etnisk diskrimination, Frederik. Og det er som om, du heller ikke er klar over, hvis du nu endelig skal gå op i etnicitet, at perser og iranere, de faktisk arier, ligesom du er. Altså sådan, I har ikke rigtig styr på det, og det er bare der, jeg mener, altså sådan, hvis vi virkelig har en vision, så vær lidt mere principielle, ligesom for eksempel Trygge Frihedsselskabet, der er, hvor de siger, at muslimer, der passer sig selv. Jeg har været hjemme ved Lars Hedegaard og interviewer ham. Han har fortalt, at han har muslimske venner, og de passer sig selv, og de kan finde ud af det. Jeg har talt med, du har vist også nogle muslimske venner, og det er også det, du sagde i mit program. Maria Krarup har også en muslimsk veninde. Nej, det har du ikke. Det er heller ikke fordi du skal, men jeg mener bare, det er mærkeligt at udelukke mennesker, der ikke er et problem baseret på, hvad deres baggrund er. Det er simpelthen bare det. Altså hold jer nu til kernen og problemet. Jeg vil tillade mig at sige, at nu handler det altså ikke alt sammen om dig, Nima. Jamen det handler overhovedet ikke om mig. Det handler om, at hun for eksempel heller ikke kan være med. Nej, men som jeg uddybede før, så var det jo, når Aurelia siger, at du ikke kan være med, fordi du er iraner, så betyder det, at det er fordi, du har en del identitet, og du har andre interesser. Når det så er sagt, hvis der kom en person, som havde ophav andet sted inden for Europa, eller uden for Europa, og som var fuldstændig på bølgelængde med os, og som gerne ville være med, og som havde noget at komme med, så kan man da godt komme ind. Jamen, det giver jo ikke nogen mening. Så hvis jeg siger til dig... Ja, og så siger jeg, at det ikke giver nogen mening. Det er bare ikke sket før. Så hvis jeg havde sagt til Aurelia på det tidspunkt, sådan den der optagelsesproces, vi legede, at jeg var dansker og kun dansker, så havde I accepteret, at jeg var med, så havde I ikke sagt, at jeg ikke var dansker. Kan du lige prøve at gentage det? Ja, hvis du siger, at jeg har sagt til hende, at jeg er dansk iraner, og derfor kan jeg ikke være med. Så hvis jeg havde set ud, som jeg var, og er præcis som jeg er, og jeg så bare havde sagt, nej, men jeg er 100% dansker, havde hun så, eller du, anerkendt, at jeg var det, og kunne jeg så være med? Jeg kan godt prøve at gentage det, jeg sagde før. Mm. Det, jeg sagde, var, at du er formet af dit ophav og din identitet. Det er sådan set fuldkommen naturligt. Men det betyder bare, at du også har nogle andre interesser, end hvad der er i Danmark og danske folks interesser. Hvad er det for nogle interesser, Frederik? I at du advokerer for øget indvandring til Danmark til Europa, som vi har set har været så skadeligt, og det har... Altså, det er jo det, der står rimelig klart her. Men tankelejen var jo ligesom at sige, hvis jeg delte alle de værdier, som generation identitær gjorde, kunne jeg så være med, eller skal man både have rigtig etnicitet og abonnere på jeres holdninger? Og der kom vi frem til, at det ikke er nok at dele jeres holdninger, man skal også være etno-europæisk, eller hvad I kalder det.
Så det er sådan set lige meget, eksemplet er ikke mig. Det er for principielt at sige, at I udelukker folk, som er potentielt er fuldstændig enige med jer, men som er født af forældre, som kommer fra et andet land end Europa. Og det er diskrimination i allerhøjeste grad. Altså det er det bare. Og det er, jeg sidder ikke og trækker et nazikort eller et racekort. Det er bare definition af diskrimination. Så kan man jo så sige, at man kan lide diskrimination. Så er det jo sådan der. Ja, jeg har ikke tænkt mig at gentage mig mere endnu flere gange end andet at sige, at hvis der kom nogen, som ikke var europæer, men som havde alle de opfyldt alle kriterier, som vi ønsker, så kan man godt komme ind på samme måde, som vi har afvist alle mulige andre folk, fordi de ikke opfylder kriterierne, og det er sådan det er lige meget, hvordan de ser. Så man kan godt abonnere på alle jeres holdninger og være statsløs palæstinenser og så være med i Generation Unitær? Hvis man har fuldkommen loyalitet til Danmark og til Europa, så ja. Hvordan vurderer I det? Fuldkommen loyalitet til Danmark? Det finder man nok godt under under processen, når man skriver til os og snakker med os. Ja. Så vil jeg gerne gå videre til noget af det, Rasmus Dalla har snakket om. Jeg synes, det er en spændende samtale. Den er spændende. I forhold til, nu var der rigtig mange ting, så jeg vil egentlig bare, nu vil jeg ikke stå og tale for evigt, men jeg vil hive fat i nogle af de mest essentielle. I forhold til det her med, at noget af det, vi siger, det kan opbilde til et eller andet, eller vi kan være farlige på en eller anden måde. Det er meget spekulativt, og det bygger ikke på så meget. Og så vil jeg egentlig også bare sige, at altså, hvis vi ikke er dem, der tager den her debat om, hvordan virkeligheden ser ud, og hvad der sker med vores hjemland, jamen, så overlader vi samtalen til de ekstremister, der er derude. Og det vi siger, det er, at vi går ind for demokrati, vi er fuldkommen ikke voldelige. Ja, jeg ved godt, at I gør alt, hvad I kan for at holde stien ren, og jeg så også godt, I tog afstand til Tarrant. Jeg tror, der er mange måder at kæmpe den her kamp på, og den her slagordsagtige krigerretorik med den store udskiftning og kolonisering og den slags ting, det tror jeg simpelthen bare ikke er måden. Der er masser af andre partier i Danmark, masser af andre politiske grupperinger, som i øvrigt også er på den her dagsorden, som er blevet sat på dagsordenen, som forholder sig til det her. Og igen, som jeg siger, man kan jo ikke tage jer til indtægt for noget, folk gør, men jeg siger, når man taler ind i det her sprog hele tiden, så må man finde sig i, eller så må man forholde sig til og reflektere godt over, hvad det er med til, hvad er det, man fodrer. Altså, hvad er det for et hav af frustration, man risikerer at komme til at fiske i? Så det er ikke så meget sådan noget med at placere en skyld. Det er mere at placere en eller anden. Det bør man da reflektere over, når man har folk, der skriver terrormanifester med den store udskiftning. Og det her med borgerkrig og sådan noget, det bliver mere og mere fremherskende. Og det er faktisk det eneste, jeg mener med det. Mm. Ja, min pointe, den står stadig ved magt om, at vi bliver nødt til at tale om de her ting. Så kan det godt være, at du ikke lide de præcise termer, vi bruger, men virkeligheden ser ud, som de gør. Og hvis vi ikke snakker om det på den måde, vi gør, så bliver det. Så er der ikke nogle andre partier, der snakker om det på en anden måde, som jeg synes er mere hensigtsmæssigt for mit personlige syn. Ja, men det er en... Det er jo et holdningsspørgsmål, at man ikke lige kan lide de eksakte ord, eller vendingerne, eller retorikken, men igen, det åbner os over for... Og åbner også op for hele den her teori om, at det er tonen i debatten, som er altafgørende. Og det er jeg ikke enig i. Og så vil jeg også lige vende over til vende det der med Altasio-dokumentaren. Det viser jo så, at de mennesker, som var involveret i voldelige episoder, de var ikke medlemmer, men de var sådan nogle hangarounds, der kom på den der bar. Og da vi fandt ud af, at da man i Frankrig fandt ud af, at hvad de gik og sagde, og hvad de lavede, så blev de selvfølgelig ekskluderet, men det var selvfølgelig noget, man tog rigtig alvorligt og sørgede for at blive strammer på, at der ikke skulle komme nogen mennesker på den bar. Men jeg vil bare lige understrege, at det var ikke folk, der var medlemmer eller aktivister af Generation Unitær. Må jeg bare lige svare til ja, det hurtigt? Ja. Ja. Det, jeg sagde i mit oplæg, det er, og det er, jeg ved ikke, nu kan det godt være, at det bliver indforstået, for jeg ved ikke, om folk har set den film, men det, jeg mener, det, jeg påpeger, det er, at det er lederen af den franske afdeling, den daværende leder, som taler for vold. Jeg taler ikke om de konkrete. Han driver en bar, hvor det forekommer, så det er et eller andet miljø. Det er ikke et bredt politisk spektrum, det er et højreorienteret miljø. Og medlemmerne, eller om dem, der laver den her voldshandling, er medlemmer af Identitær, det ved jeg ikke. Det siges det ikke er. Det tror jeg også på. Men han taler stadig for, at det her det er en voldelig scene, hvor man kan være voldelig. Mm. Og det, jeg mener, er sådan en ting, det bør man bare forholde sig til.
Ja. Nu er det også velkendt, at oversættelsen på det der dokumentar, den er ikke altid ikke det, jeg nævner her. Der er to berigtigelser, som Al Jazeera laver. Det har ikke noget med det, jeg citerer fra at gøre. Okay. Ja, jeg vil bare sige, at du ved ikke lige præcis, nu bliver det meget, meget detaljeret, så jeg skulle nok lige vide præcis, hvad det er, du snakker om, og så videre, før jeg kan forholde mig til det, men ja. Og så vil jeg også bare sige i forhold til det med fascisme, at jeg vil ikke lave en lang tale om det, vi tager selvfølgelig afstand for alle totalitære ideologier, og så længere den ikke. Ja, men jeg har et par hurtige. Den første dig, Dalan, du siger på et tidspunkt, jeg vil ikke gå ind i tallene. Nå, men så lader vi være med at diskutere tal. Det er da også det nemmeste, vil jeg sige. Fordi det er sådan set tallene, der understøtter alle mine væsentligste pointer. Sådan set alle. Og det er enten det er for kriminalitet, eller hvad det er. Og så lige den der gamle traver. Jeg siger ikke, at du beskyldte mig for at gøre det, men jeg har da godt hørt folk på min for nogle gange sige, at fertiliteten også i anden generation er enormt høj. Nej, du har ret i, at den falder betydeligt fra første til anden generation. Men for det første, og det er undersøgt hos Danmarks Statistik, så laver de ikke endnu separate grupper for somalier og tyrker i forhold til for eksempel thailændere. Og vi ved jo godt alle sammen, at der er nogle grupper, der er mere problematiske end andre. Mon ikke den er noget højere for de mere problematiske grupper? Det er mit gæt, vil jeg sige. Men der er dog stadig tre ting, der hører med. For det første er fertiliteten lidt højere, men du har ret i, den ikke er ret meget højere. Men gruppen er meget, meget yngre i gennemsnit. Det er derfor, du kan have en gruppe på 9%, der får 16% af børnefødslerne. Og de får jo et børn tidligere. Alt sammen står at læse i Danmarks Statistik. Så det der med fertiliteten, det er nemlig demografi, der er skæbne. Paul Calvar, den franske interne chef for sikkerheden, han advarede om borgerkrig i juli 2016 i Frankrig. Det er der gud var lovet ikke komme, men det var mere for at sige, det var dog ellers en højtstående person, der faktisk advarede netop om, at velbevæbnet, altså han havde simpelthen kendskab til, at radikale muslimske grupper og voldeligt indstillede højre ekstremister samlede våben, for simpelthen at få lavet nogle sammenstød med hinanden, der så ville generere ud. Det var bare lige for at nævne en kapacitet, der gjorde det. Jeg kan da godt være, at en af sikkerhedstjenesterne vil sikkert også gerne have midler, det forstår jeg godt, men det ender altså ikke ved, at det var usædvanligt. Det er en muslimske gruppe. Jeg taler altså meget ofte om generelt fra den tredje verden, blandt andet fordi de der klanstrukturer er der. Så lige til dig, Nima. Jeg har langt en glimrende plan. Du kan bare gå ind og google. Du bør altså blive fast læser af min blog på JP, hvis ikke du er det. Fordi der står jævnligt noget med min helt igennem gennemtænkte plan, med hvordan man faktisk kan reducere det her problem til stort set ikke noget. Fuldstændig overensstemmelse med grundlov og retsstat. For næsten 60% af de ikke-vestlige har ikke statsborgerskab, for eksempel. Ikke? Og så er der det der med milde gaver. Meget milde, ja, det vil sige meget store. Og så skal der nok lidt ekstra ulandsbistand til. Skal vi ikke kalde det det? Du blev ret forarvet over, at på et tidspunkt havde brugt ordet bestikkelse. Så har du for øvrigt for nylig på Nationen i Ekstrabladet, det var da den første blev aflyst, brugt ordet hitlerisk. Det tror jeg vist nok er at trække næsekortet. Og så vil jeg egentlig gerne lige spørge jer selv til sidst. Altså, vi kan godt diskutere det her, og jeg forstår sådan set godt. Jeg kan da godt se, at der er forskel på kultur og etnicitet. Det er indlysende, for man kan ikke løbe fra sin etnicitet. Men hvad med at forholde jer til de videnskabelige resultater, som viser effekterne af et meget heterogent etnisk samfund. Det var bare det, jeg havde. Hvis der ikke er flere kommentarer lige nu, har du noget, du vil sige? Jeg skal låne den her. Ja, som jeg sagde, Morten Urskov, så betvivler jeg jo ikke, eller jeg anfægter jo ikke, at der er kommet en stigning på 5 gange så meget, altså fra omkring 90.000 til 500.000 ikke-vestlige, hvis ikke mere, inden for de sidste 30-40 år. Så det er jo sådan set ikke så meget de der tal, jeg taler om. Jeg står jo faktisk og siger fra talerstolen, at jeg også synes, man skal stoppe tilstrømningen, og svare til dig, at det er jo også til dels hyggeligt af mig, fordi jeg selv har fået lov til at komme, eller at mine forældre har fået lov til at komme, og jeg har fået lov til at være her. Det jeg sådan set opponerer imod i dag, det er jo det der med, at man ikke frasorterer folk baseret på deres baggrund. Hvis man er enig med dem holdningsmæssigt, det er et forkert skridt at tage, uanset hvilken fløj man tilhører. Det er sådan set bare det.